Forestil dig en verden uden kirurgi, hvor matematik stopper ved simpel optælling, og stål knækker under pres. Dette var virkeligheden i det meste af verden, før det mødte de revolutionære videnssystemer i det gamle Indien. Enig forståelsen af denne arv af matematik. I det 5. århundrede var matematikeren Brahmagupta den første til at definere noget, ikke bare som en pladsholder, men som et tal med sine egne egenskaber, der ændrede historiens gang. Med udgangspunkt i dette tillod decimalpladsværdisystemet komplekse beregninger nemt at udføre. Uden denne effektive ramme ville de algoritmer, der driver vores moderne computere og digitale liv, simpelthen ikke eksistere. Når vi flytter til medicinens område, finder vi Sushruta, kirurgens fader. For over 2.600 år siden dokumenterede han Sushruta Samhita med detaljerede oplysninger om over 120 kirurgiske instrumenter og teknikker som næseplastik, plastikkirurgi, længe før Vesten. Deres medicinske beherskelse var Ayurveda. Dette system behandlede ikke kun symptomer. Det fokuserede på holistisk forebyggelse gennem kost, yoga og naturlægemidler. Et koncept, som moderne wellness først nu er ved at genopdage. Inden for metallurgi tilbød Indien verden Woods stil. Denne legering med højt kulstofindhold var råmaterialet til de legendariske Damaskussværd, kendt for deres skarphed og evne til at bevare en kant. For at bevare dette enorme hav af viden etablerede Indien verdens første boliguniversiteter som Nalanda og Taxi. Disse institutioner tiltrak forskere fra hele kloden, der fungerede som Ivy Leagues i den antikke verden. For strategisk tænkning ser vi til Chaturanga. Dette spil, der stammer fra Gupta-imperiet, udviklede sig til moderne skak, der underviste generationer af ledere i logik, strategi og fremsyn. Selv i det daglige liv var Indien banebrydende for det væsentlige. Indus Valley Civilization var den første til at dyrke bomuld og spinde det til stof, og introducerede verden til tekstiler og sanitære systemer som skylletoiletter. Fra tallet 0 til stålet i vores skyskrabere udgjorde disse bidrag den usynlige ryggrad i moderne udvikling. At anerkende disse rødder ærer ikke kun historien, men hjælper os med at forstå den sande indbyrdes forbundne udvikling af menneskelige fremskridt.